Hvorfor Saigon går du aldrig i sag? Og hvorfor dufter den pige så sødt? Hvorfor er hun som en sommeral? Hvad er jeg glad for, når alt er død? Vietnam, du giver mig aldrig noget svar. Kun spørgsmål, det er alt jeg har. Jeg skal hjem nu, væk herfra. Jeg ville intet savne, men så giver du mig en nat som den. Hvem er den pige, den rustne seng? Hvorfor igen det her usle rum? Hvorfor gør hun mig igen til dreng? Ja, hvorfor gør hendes duft mig dum? Jeg mener ikke noget ondt, men hvorfor kører alting rundt? Hvorfor, Gud, jeg beder, sig mig, hvad det er, der sker. Jeg har kendt piger, der vidste mere, men aldrig haft det sådan her. Det de så på TV, det var ikke krigens virkelighed. Så er det bedre at køre som ambassadechauffør. Når man først er afsted, er det vildt, hvad man kan leve med. Man kører for nogen, der kender nogen. Det hjælper med lidt korruption. Den, der skiller på alt, bliver en stor kanon.